Besson will never eat the sweet snack. Please. Un video ya de Leo. Es de cómo está el stream for the cake upset mi computer. Eso está súper feliz. Y yo fui súper de antes. Dreams. Me tuve. Tuve escudo. Petty Besson. Eso, por favor. Det er fordi, jeg kom til at downloade det redigeringsprogram, sådan så det gør sådan. Og sådan til at det gør sådan, så jeg ikke kan optage. Fordi at så tror jeg redigeringsprogrammet, jeg har redigeret video, men det har jeg jo sådan helt. Hvis jeg bare går om på VS, og så optager, så tror redigeringsprogrammet, jeg har redigeret den. Så det var ikke så godt, så derfor bliver vi nødt til at jeg kunne streame og så optage eller vlog på min iPad eller telefon eller på min kamera. Ja. Jeg har sådan en lille kamera, men ikke sådan en lille kamera, sådan en stor. Så det kan jeg optage på sådan så ja. Måske optage video i lang tid, det er sådan 3 dage eller sådan noget eller stream. Det ved det ikke. Det kommer an på ja. Jeg kigger hele tiden derovre, fordi så kan jeg se mig selv, men jeg skal kigge i linsen. Så det var beskrivelsen til, at jeg har taget et par for sådan noget. Okay, så I skal også komme med nogle idéer til nogle videoer, for jeg har ikke nogen idéer. Hvis tusind tak, hvis man nu skal have like og subscribe og tryk på klokken for at få nye videoer af mig. Og så kan man skrive den første. Den der skriver først på den her video, de får et shoutout. Hej! Tusind tak, hvis I så med, husk gerne at like og subscribe.